Ja, den morgen jeg vågnede, det var helt koldt, og det var rigtig koldt. Og så fandt jeg også ud af, at fjernvarmen, den var jo væk. Men jeg skulle jo sådan på toilettet, og gulvet, det var rigtig koldt, men jeg blev nødt til det. Da jeg havde været på toilettet, så var det jo koldt, så ville jeg have noget mere tøj på. Men det var vist ikke helt nok med et sæt tøj. Så blev jeg tørstig og ikke få noget at spise eller drikke, så nu vil jeg have mig et glas juice. Der står sådan en dejlig karton juice oppe i køleskabet, så kunne jeg godt tænke mig at have noget at drikke. Og jeg ved ikke, hvad der skete, men lige pludselig så var det blevet til is. Det må have været rigtig koldt. Det var frossen juice. Jamen, og så ville jeg jo lige se noget tv, fordi jeg skulle alligevel få tiden til at gå. Men så blev jeg så deprimeret, fordi i fjernsyn, der var der billeder fra varme lande, med billeder af smuk sandstrand og skoldhed ørken. Og det. Så blev jeg nok lidt sulten, så jeg kunne godt tænke mig at bage en kage. I dag så fandt jeg så skålen frem og... Så fandt jeg også lige ingredienserne, mælk og flødeskum skal der også i en kage jo. Men det blev lidt besværligt, fordi at jeg kunne ikke tage handskerne af. Det var så koldt, at mine fingre ville knuse til is, hvis jeg tog dem af jo. Altså, jeg tror ikke, kagen vil blive særlig god. Men da kagen havde været i ovnen, så tog jeg den ud, og så lige pludselig kom fjernvarmen igen. Og så var kagen blevet vidunderligt flot. Den flotteste kage, jeg nogensinde har bagt. Og det smagte også godt. Østro fjernvarme. Tillykke med jubilæet.